Hej og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite, og det gør vi sammen med Zagi og Shoumi og Noofy. Det er lidt spændende. Vi startede dog bare med Zagi og Shoumi, og så Noofy han begyndte at downloade det, og det var noget af en stor update for ham, for han ikke har haft spillet åben virkelig længe. Vi spiller det her Rex to Riches, som er sådan en game mode, der fungerer sådan, at man kun kan få den grå våben. Hver gang man så nakker en, så ens våben bliver upgraded til en eller anden, altså det er et random våben, inventory bliver våben, eller bliver upgraded en rarity. Så er grønt våben, så du nakker en, som bliver en grøn. Det betyder så også, at du kan også være uheldig, at den upgrader nogle de våben, man ikke gider have. Sådan, hvis man har mulighed for det, så skal man så lige droppe de våben, man ikke gider upgradet, og så beholde det sidste i sin inventory. Men det var hyggeligt. Spiller her med Noofy tilbage. Ham har jeg sgu savnet at spille med. I hvert fald Fortnite. Jeg har spillet Go med ham, men det er ikke noget, jeg har optaget. Det er bare sådan for hyggens skyld. Så ja, enjoy this video. Skader den ikke kun 95 sådan her? Jo. En grå sniper, det er... Det er ikke fedt at få sådan en opsprogende overhold. Der er sgu en, der har en makroglider. Oh my god, det er freak. Det kunne det være. Der er i hvert fald mange mennesker, kan høre. Hold da kæft. Åh. Oh. Der er bedre landing end mig, ham der. What, der er mange mennesker. Ping pump. Nice, jeg kommer lige en til dig her. Du har hemping. Nej, chokker. Nok. Crack. Nok. Opgrader min pistol. Nej. Du havde set det. Jeg var inde på fodboldbanen. Han død. Så jeg ikke, der var en herovre? Han er død. Ej. Eller... Ej. Oh, wait. Hvordan gik den ikke i stykker, den der? Ja, fuck. Nå. Stykker mere nede, der kommer til den her. Ja. Oh, du bruger bare dem der. Nå, ja, sorry. Lidt trængt. En nok. En død. To døde. En der er 1 op. Jeg ved ikke, at det er skinnet derovre. En mere vil ud. Et fodboldskin. Åh, den der. Det var småkaotisk lige pludselig. Dyret på det. Ham der er hvid, der var ved at pusse mig. Okay, ikke ramme noget. Oh. Det var der på det. Nå, der er et andet hold, der kommer og pusher fra nord af. Okay. En der kommer op til her. Han er crack. Han er 44 hvide. Minus B. Ja, han er ved skudt fra siden også. Jeg er virkelig lov. Ja, jeg vil gerne bruge en choksplads, så jeg har 1 HP. Og de andre henne. Ja, der er mæstigt. Kan du åbne? Jeg var lige under dig. Åh, jeg er død zonen. Jeg er nødt til at poppe den. Altid lød jeg. Nokket her. Men du er nødt til at skal løbe lidt også. Vi kan selvfølgelig svømme noget af vejen, mand. Nokket en. Nice. Jeg kan bare ikke flere mats. Åh. Han død. Jeg ligger ved en væg. Okay. Jeg kommer, jeg tager ham. Væg 2 er nede. Der er ikke meget flash herinde. Ej. Den sidste dude. Det var ham, der løb op sydvest før. Det er Shoumis kill. Inden jeg var en sten. Shoumi, han er blevet et bæs med en shotgun. Der er farve, Shoumi. Det er det der. Eller ikke epic hedder det. Gå væk. Det er Shoumis nye væg, den der. Den skal det ikke bare smadres. Han har brugt tid og kræfter på den væg. Nu virker Shaki, nu virker mit ikke. Nej, men jeg starter også med bare torden til venstre. Altså, det er fedt. Der er 2. Han er ikke lukket, det er ikke en match. Masser af liv. Yep. Og Shoumis kort derovre. Hvis jeg har gået en gang længere ned, så har der været en machine gun. Jeg har ham for skjold. Okay. Der er to. En er ramt for 8, den er ikke cracked også. Nok. Hvad er stadig? Det er Shoumi, hej. Ej, det er sagt sus med løgn. Det er noget, der lige akkurat har poppet minis. Crack, ramt 30 hvid. Nice. Very nice. Chiller. Hej, en offen. Det gør vi da i hvert fald. Det... Skal du med, Noofy? Noffen... Jo... Det kunne godt være noget for dig. Oh my god, den ikke kom der. 24. Fuck, den går... Han har 1 HP! Oh my fucking god. Nå, det er fordi vi er chill. Ja. Altså, det var derfor jeg kom ind. Jeg var ikke klar over, at I sad og... Nå, det ligger ingenting. Så kom ind og give os noget godt content, Noofy. Kom nu ind, Noofy. Men det tager sikkert et ondt år, jo, at opdatere. Ja, så når vi når lige et spil imens. Jeg har jo ikke spillet Fortnite i... Nej, Noofy, jeg har ikke spillet Fortnite i heller. Altså, hvis jeg sidder og spiller et eller andet random game, det skal nok blive godt. Jeg er langt fra genialt. Hvad er det nu egentlig, man skal åbne for at få Fortnite ud? Epic Games. Det er rigtigt. Hvad skal man åbne? Oh my god. Åh, okay. Han flækker mig ikke. Han rammer. Godt. Correct. What? Han rammer godt, men ikke. What? Noget siger mig, at han må controlle ham der, uden at vide det. Han lå på siden, så det var han. Hvad, skal den installere hele spillet igen, eller hvad? 31,7 gigabyte? Eller er det bare så mange opdateringer, siden jeg har været med? Det kan godt være, det, at det er lidt det. 31,7? Ja. Ja, det når vi snilt. Går det i din AK, der vil opgøre det igen. Over dig. Det var ikke der, den stær skulle være. Kom glad. Er det en AK igen? Ej, så stopper vi med den AK. Kunne det ikke være random, altså? Nice. Pointet, der ikke er siphon på kill. Det kunne være lækkert. Okay, så Shoumi er helt derovre. Det er Zagi, okay. Jeg ligger nede i kælderen. Ja. Yeah. Jeg vil lige splitte. Jeg rammer sgu lidt for langt. Han har nok en. Han er død. Fuck. Der er en skjold! Han har 28 HP. Jeg rammer ikke. Og der er den, men det gjorde Shoumi. Det var første gang, der var han i live. Okay. Han kan flippe den ram der, forsvær. Han står og holder edit på den. Han fik kompen nu. Nice. Shoumi, han er et bæst. Godt, at du lige skal gå ind i en nakke ham. Ja, mit kort det dør om 20 sekunder. Væk, Shoumi. Styr på det. Du masser af styr på det. Fucking beast. Pop nogle minis, og så... Hvor er der minis der? Lige der. Lige det hele. Nå, de skal på den. Sådan er der. Jeg kommer der. Nej, hvis du bare holder liv et sekund mere, så havde jeg været der. Ej, kom igen. Han er low. Tak, Kølle. Det var så lidt. For satan! Jeg kom ikke med. Kom igen, Kølle. Jeg kan ikke hive land! Nej. Ej, men det er simpelthen løgn, altså. Må jeg hive dig, land? Catch mig lige i din city. Men det er mærkeligt, sådan helt kaldt. Det er ikke sådan, det fungerer, Zagi. Det vil give meget god mening. Ja. Så er det Shoumi. Der skal snipes. De kaster mig. Shit. Hvordan? Der snipes. Det var en. Men de prøver nok bare at rip. Næh, de går ned og rip. Ja, kom igen. Vend lige. Det skal du ikke bestemme. Okay, færdig. Så er det multiplayer på parten. Jeg stak den helt op i røven. Hvor sumpede den var. Der kom creme med. Nej, sauces. My god. Men jeg lagger af helvedes til, hvordan? Er det, når alle joiner? Men jeg har sat altid for low, hvis det er, du ikke har det. Hvad er det her? Hvorfor har jeg info mode? Det er fordi vi spiller et random game mode. Nej. Jo, det er fordi det er game mode, så er det sådan en. Men har du også sådan en, hvad har du af info? Din mors adresse. Okay. Kan du vælge et sted på mappet, vi skal lande nu? Du er fin boy. Jeg får ganske ikke den med lavest level. Wait, hvor valgte han den? Derovre? Okay. Hvornår begyndte du at spille Fortnite, for du skal jo huske, at jeg er en OG Fortnite'er. Hvad blev vi enige om? Vi spiller sådan noget sæson 4 eller sådan. Ja. Altså, jeg har jo teamkillet Vercinger dengang, man kunne det. Så langt tilbage er det. Team? Det lyder faktisk ret satisfying. Han blev meget sur. Han var ikke tilfreds. Det var ikke engang med vilje. Han gik ind foran et snipe. Duk! Vent, hvor er min pickaxe? Når Noofy, det er, at du har kun grå våben, og så vansker du får et kill, så et våben det upgrader. Hvor du taber den der. Åh, det er ikke i dag. Det var lige før. Åh, with them edits! What? Åh, quick as fuck. Ej, bag mig. Nå, fly under dig. Lækker den. Ja, kom igen. Close one. Hæderligt forsøg, hæderligt. Ja, det synes jeg også. Kan vi helt klare mig? Er du galt? Det var fuldt golfklap, det der. Jeg vil gerne overleve, men jeg er på vej den forkerte vej, ikke? Jo. Jeg er fuldt forvirret. Kan jeg snakke in-game? Hello, can you hear me? Jeg har ikke voice chat til, heldigvis. Det er heller ikke. Nej! Fucking stilkiller! Stilkiller? Ja, undskyld. Det er my bad. Sorry. Det er rigtig ked af det der. Hvor Zagi han kommer. Så, kom Zagi. Vent! Kan man køre lastbil? Wow! Fuck, jeg havde den Noofy. Jeg er lidt vild med det her. Der ikke er løbet. Vent, der var en, der snippede. Åh, oh, der er en med mig! Ah, jeg død! Ah, nej. Shit. Jo. Pro builder! Ja, måske 2 mand. 140 ses, bror, mand! Den anden er cracked. Hvor er den anden? Nede eller sted. Så der. Han bare nok. Kan du lige æde det? Kan jeg æde det, mens vi kører? Det kan du være. Ja, men du kan ikke være inde i den her lastbil, så jeg kønnes. Der kan kun være 2. Kæl, mand. Det er bare trokke Brian Hed 2, det her. Jeg sidder bare og spiser madpakke. Oh my god. Ja. Yeah. Du kan holde den så langt, så du skal sådan lidt... Sådan der. Ja, så var der, du går ned fra. Hold bare musen inde. Hvad skal jeg knurre? Så skyder jeg den. Ja, så er du pisser. Der kan være meget af den her. Oh. Jamen, den kan ikke være så... Ja, den er ikke så lang. Jeg gider ikke. Jamen, den er også... Den er også fuld nu. Ja, det er også fuld. Det er fuld, Zagi. Åh, nej. Bum. Og det siger... Kan du med en offen? Det skal nok selv bestemme. Okay. Vent, jeg har gasting nu. Hvad kan jeg med dem? Hov. En low. Nok han er low. En mere under. Du har ham. Jamen, han er skjold. Ja, og hvad så? Du vinder. Han er nok derfra. Kommer en mere. Vind lige, Kvinde. Vind lige. Han er skjold. Bare gør dig god, så vinder du. Okay. Jeg gør mig god. Ja, måske mere end ham også. Ja. Der kommer muligvis nogle flere nu. Under sandet. Nej, det er en mand. Nej, det er ikke. Hvad fanden er det? Det er sådan en tricks. Ham der ikke. Ham den ene 100... Get fucked! Det er nok. Det er absolut digter. Ej, jeg matcher det der. Det finder jeg ud af. Det er... Kom op af det med. En ramt 99. Skræk den. Nej. Jeg kan ikke bygge væk her. Den var det en af dem, der blev snipet der? Tror jeg. Jeg tror måske, det er et andet hold nu. Ja. Det er jo meget cool. Et hold til. Der er sådan en sniper op syd os. Der er fest her, åbenbart. Please, no snipe me, please. Fuck, jeg sagde lige ikke snipe mig! Rand! Med disrespect. Det er ikke mig, der først om den her gang. Jamen, det er jo stadig din skyld, ikke? Ah, sorry. Siger du ikke noget, kønne, altså? Sorry! Du ved ikke, man skal først, eller ej, når du ikke... Det er rigtigt. For helvede! For helvede, han så har med. Jeg pensionerer mig igen. Åh, nej. Åh, vent, der er flere. Det er ikke nok. Og så... Okay, ned. Jeg har ikke noget mad. Jeg fik 3 shotgunskud i sådan... Der er medkæmper. Det er mine nades. Okay, det kan godt være 4-1. Og du... Wow! Nej. Upsi. Så Zagi hopper ind, så hopper Noofy ud. Ja, det skal ikke en del af. Vi lige skifter farve. Det er sgu smart. Han kan række ham der. Okay, han er 1 HP. Jeg bliver også skudt i ryggen og alt muligt her. Og i siden der. Det er fedt. Hvordan fanden rammer han 135 igennem det der? Er æbler og svampe her? Det giver HP, jeg skjort. Jeg tror, jeg har brug for en voksen herinde. Ja, han er en af hvide. En lige under os. Nej, der er en af crack. 165 skjort. Nok her. 100. Og min sniper blev opgraderet. Let's go. Let's absolutely go. Hov, jeg er ikke match. Ved. 1 HP. Nice. Jeg har ham. Bare rolig, jeg rammer ham for 7. Hvordan offen? Han havde lidt i det. Jeg rammer ham 3 gange. Ja. Hans mate raidede mig! Han død. Ramt 100. Nice. Game 1. Jeg tager den lige om i min backpack her. Okay, så skal vi også afsted derfra. Nok den ene. Ramt den anden 100. Nice. Jeg vil dræbe ham med fireflies. Oh. Wait, what? What? Der var sgu da mange til. Nej, what? Hvor mange har du af dem der? Awesome. Ja, de koster. Dem kunne du også grief teammates med. Og lidt sådan god info. Nice! I lød så gad at på alle sammen. De er ikke, at de ikke vandt det eneste game, inden jeg kom, men jo, men det kan vi ikke løbe fra. Ja, det er rigtigt. Sæt dem lige ind bagefter. Nu går jeg! Og så kommer du tilbage. Tak til genistreg. Hey. Han er ude hoppet. Nu er han. Du er forkert vej. Nu er forkert vej. Forkert vej. Hvor er han? Hvor er han? Det ved jeg ikke, om du kan fornemme. Ja. Nå, det er dig? Nå, jo, okay. Der er pikkes. Der er pikkes. Ja, hvis du vil sige. Fedt call. Hvis man tager nogen i og hygge sig. Der er pikkes. Chuck splashes. Kommer an på, hvem man tager i og hygge sig. Kommer også an på, hvordan de hygger sig. Jeg sidder bare og ser film. Der er pikkes! Kommer an på, hvad for nogle film de ser. Åh, det var røg. Lidt zombie, men it's gonna be a bombie night. Vi fortæller hele serveren, vi kommer. Oh, Saltor. Det er Saltor. Der var en koldbøtte, var det ikke? Det var en koldbøtte motale. Åh, det er det, okay. Vi skal også op kl. 8, ikke? Gør det. Eller det kommer man på. Har vi engelsk i morgen tid? Det ved jeg ikke. Det ville være creepy, hvis jeg vidste. Det var creepy, hvis jeg vidste det. Shoumi havde endnu, der skød hurtigt. Hvorfor kom der en buff kat ind til mig? Jeg havde livet. En Noofy sømlingsskin. Nå, du lige hate på, inden du stoppede, tror jeg. Jamen, jeg tror, det var det, der gjorde, jeg stoppede. Ja, det kan faktisk godt være. Nej, hop over. Hvad så dårlig, Shoumi? Det er satmærlig, Shoumi. Det sucks to be you. Altså, Shoumi, er du okay? Sådan der. Godt gjort os. Ikke mere. En anden crack. Krakaleret det lort. Okay. Bam! Nok. Nej, det er mit. Sorry. Husk på, det er altid mit kill. Det er rigtigt, det er glemt. Lige nede ved øst. Okay. Shoumi, han er dårlig til... Jeg kan komme væk. Altså, man kunne droppe ham nogle mats, men vi kan også se, hvordan han klarer det. Nej, men han skal nok komme op derovre. Ja, det tænker jeg. Du kan bare svømme op i vandfaldet. Ej, der ødelægger du hans spiloplevelse nu, vi. Men han crashede. Hvad er han? Nå, du mister liv, for du er ved at drukne, eller hvad? Sikkert. Hvorfor fik jeg en upgrade? Åh, jeg er elimineret! Oh my god! Det er en god strat. Jeg fik en skar på det. Let's go! Jeg var godt nok hinanden. Offrer man lige det svageste led der for at få et bedre våben. Jeg kan lide det. Det er sgu smart. Toxic team behavior, det der. Det synes jeg. Men det er 500 IQ. Ja, det... Men der er nogen lige her. Må man sige. Hej mig. Snipe guden. Gør det. Den er vundet. Kom så, gør det ved dem nu. Sidder han i busken? Jeg kan lige brænde. Jeg sidder altid i busken. Åh, busken i busken. Kan du huske den? Det er busken i busken. Jeg brænder lige busken. Godt gjort. Tak. Gør det ved ham, kende. No way, jeg bliver snipet. No way. En maniac, han pusher os. Jeg blev snipet. Der er no way. Jamen, det er jo det der. Jeg kan jo ikke finde ud af, om jeg var bag den der, eller jeg ikke var bag den der. No way. Det lyder som om en, der kommer lige over os. Ja. Ej, what? Okay. Det var i hop, det der. Det er jo nogle snipe-guder, der med. Det må man da sige, det var i hop. Jeg snipede i hovedet. Oh my god, skyd over. Hvordan? For helvede, skyd. Hvordan fanden skad... Åh, så er der lidt med damage der. Hvordan... Nu tørster du ham. Jeg får mig op der, ej, men jeg gør, han har minis. Nej, det har nok ikke. Han prøver det. Idiot. Han skal jo ud, jo, men hvad laver han? Hvorfor? Altså... Han skulle bare ættet og sådan væk, tror jeg. Men... Ja, han skulle komme ud i siden. Ja, alt andet end det der. Han sad bare og kiggede sådan... Er du klar? Det lignede, at de fakede frag, altså. Ja, det speeder du bare lige op og sætter nogle effekter på, så frag movie nu. Ja. Så ligner det ikke den bot. Det var så lidt. Kæmpe gamer nu.